Hej og velkommen til. Mit navn er Frauke. Jeg er Basby Podcast, og jeg er tilbage igen. Jeg kan vist lige nå det her i påskeferien endnu, og jeg håber, I alle sammen nyder det fantastiske solskinsvejr, der er derude her lørdagen lige inden påskesøndag. Og jeg har lige været hjemme med mine forældre i Sønderjylland, og er lige kommet hjem og tænkt, at nu var det lige tid til at lave mit afsnit. Jeg har haft påskeferie. Det har været sådan en tiltrængt ferie. Jeg har tiltrådt jobbet som rektor nede på VUC. Og ja, det har bare været en rigtig travl periode her de sidste par måneder. Og ja, jeg har bare haft brug for en ferie. Så jeg har været ude i min have de første par dage og købt en lille motorsav, hvilket I nok kan se i mit ansigt. Det ikke er, at jeg har haft motorsaven i nærheden af mit ansigt, men der har været en masse grene, der skulle bakses rundt med. Og ja, jeg har fået ryddet op i den ene halvdel af min have. Til dem, der er tilbagevendende seer, så ved I jo, at jeg bor på en gammel skole, og det er så hermed en info til alle de nye derude. Jeg bor på en gammel skole, som jeg gradvist og langsomt sætter i stand, og jeg bor her sammen med mine to slædehunde, og de er lige ude i haven og nyder det dejlige vejr, og så tænkte jeg, jeg kan lige liste en podcastoptagelse ind lige her. Det er super tiltrængt, jeg har så meget at vise, og jeg har været super kreativ samtidig med, at jeg har haft vanvittigt travlt, jeg har sådan haft brug for noget andet, og ja, tak fordi I joiner mig og kigger med, og ja, trofast følger med her på min kanal. Det er super dejligt. Til alle jer nye seere, så husk at abonnere på min kanal. Det er helt og ganske gratis, og hvis I trykker på klokken, så får jeg sådan en lille besked, når jeg uploader et nyt afsnit. Det gør jeg som regel sådan en gang i måneden. Der er lige nogle udfald en gang imellem, men det tænker jeg, det kender vi alle sammen til. Nogle gange så overhaler livet en indenom, og så går det lidt hurtigt, og så er det ikke lige podcasten, man får optaget den måned. Men det er april. Sidste afsnit var 1. marts, så jeg kan stadigvæk nå det. Og som sagt, så har jeg en masse at dele med jer, og jeg kan jo starte med det, jeg har på. Nemlig et af de nyeste projekter, som jeg har fået af pindene. Det er nemlig sådan, at jeg i oktober måned, må det have været, var til kreative dage i Fredericia. Det er sådan en årlig tilbagevendende tradition. Og der var kastanjestrik, og jeg er jo helt vild med kastanjestrik. Og det er jo blandt andet fordi, at Tina, som ejer kastanjestrik, hun har det her dejlige, dejlige garn, der hedder Jameson of Shetland. Og til kreative dage, der købte jeg nogle for mig sådan lidt usædvanlige farver, nemlig dem her. Lidt rosa, det plejer jo at være Karin, som nogle gange er min bedre halvdel her på podcasten, der vælger dem. Jeg er mere sådan til de grønne og de blå ting. Men den her gang, der skulle det være noget andet, så jeg kastede mig ud i det her. Farven hedder Old Rose Port Wine. Den er super lækker. Det er en port wine. Og maroon. Og jeg fik dengang også den her, som hedder Shalmet Musket, tror jeg den hedder. Ja, musket. Shalmet Musket, det er sådan en et natur garn, det vil sige, det er ikke farvet, men er bare fårenes fibre, der er spundet og ufarvet. Og det har sådan en det har sådan lidt en varm grå farve. Og jeg synes, at det passede så utrolig godt sammen. Det jeg så havde derhjemme, som jeg vidste, jeg havde derhjemme, fordi at jeg har fået en julekalender fra Jameson på et tidspunkt med en hel masse smukke, smukke farver i. Det var den her, og den har jeg desværre ikke en hel nøgle af mere, men det her, det er den lille rest, jeg har. Det er nemlig buttermilk, som jeg synes er sådan en fantastisk en. Den er hverken hvid eller helt gul, den er sådan kernemælksfarvet, som den jo hedder. Og den synes jeg kunne være rigtig fin her inden midt i det hele. Så det er simpelthen det, jeg havde planlagt, da jeg var til kreative dage. Så lå landet bare sådan, at Tina, hun er desværre, eller hun kan jo ikke have alt garn med, så hun havde ikke nok med af den her, fordi det skulle lige netop være den her grå farve. Og det fantastiske ved Jameson er jo, at de har et hav af farver, så søger man en kølig grå, så har man et udvalg, og søger man sådan lidt mere varm grå, så har man også en hel masse udvalg. Og det kan godt også gøre det sådan lidt uoverskueligt, når man står foran den her kæmpestore væg, som man bare har lyst til at kramme. Men det skulle lige netop være den her, og jeg bestilte den derfor, fik et enkelt nøgle med, så jeg kunne lave en strikkeprøve
det fik jeg ikke gjort, men ventede glædeligt på, at det her det kom, og det fik jeg så her i marts måned, hvor jeg var til alt om håndarbejdsmesse i Middelfart. Og grunden til, at det først kom nu, det er simpelthen fordi, at det var ikke på lager over hos Jamesons. Det var, jeg tror, det var i restordre. Det har i hvert fald taget lang tid om at, eller det har været lang tid om at komme frem. Men det gør jo ikke noget, fordi så har man bare en hel masse andre projekter, man kan kaste sig over. Men da jeg så fik det i hænderne, så tænkte jeg, nu skal det være nu. Og jeg har tidligere strikket den her model, den hedder The Academic. Og den er af Scandia, det vil sige Ellie. Og jeg har tidligere nævnt hende mange gange, så gå tilbage og se nogle af de tidligere afsnit, så vil I høre hendes navn nævnt. Men hun lavede den her slipover, og jeg er jo fuldstændig syg med slipover, og vild med fairisle, så det er jo en rigtig dejlig kombi. Og vi har jo lige årstiden, det er sådan en overgangsting, synes jeg mig, der at gå med slipover, fordi så har man sådan lige sådan en skjorte indenunder. Og kan bare lige tage en jakke henover, så er man dejlig, dejlig varm på kroppen resten af dagen. Så den kastede jeg mig simpelthen over, og den var jo færdig i løbet af ingen tid, og er super glad for den, og skyndte mig at lægge et billede ud, da jeg var færdig med den, og ja, det er bare super dejligt. Men apropos slipover, så blev jeg færdig med en anden slipover tidligere i marts, og det var i forbindelse med, at jeg skulle til fiberfolk. Der var nemlig fiberfolk, eller fiberfolk, eller hvad vi end kalder det, fiberfolk i Vejle, i spinnerihallerne, og jeg blev nødt til at skrive til fiberfolk bagefter og sige, at det var simpelthen det mest perfekte sted, man kunne afholde det her arrangement, fordi det er jo et kreativt sted, hvor der er værksteder til folk, der er ja, kreative sjæle, designer, grafikere og alt muligt, og kæmpestort værksted, men så er der også et rigtig fint sådan areal, kæmpestore arealer, hvor man kan have de her boder, og der er en hyggelig lille café, som havde mega travlt, og hvor der også var ret lang kø, men det, jeg synes, alle tog det med et smil, og fandt deres strikketøj frem, og knævrede, og hilste, og var rigtig søde, og ja, jeg var der med Karin, og vi var der et kvarter før de åbnede, og jeg tror, vi kørte et kvarter før de lukkede, og havde bare den dejligste dag, hvor vi bare osede rundt og fandt en hel masse lækre ting. Men forud for det, der havde jeg besluttet mig for, at nu skulle jeg strikke den her. Og den her slipover, det er Peggy hedder den. Den er af Susan Crawford. Det er sådan, at jeg har købt Susan Crawfords nye udgivelse. Det vil sige, at den er ikke udkommet nu. Det gør den engang i løbet af i år. Men hun har jo tidligere udgivet nogle bøger, der hedder Stitch and Time. Det er opdateringer af gamle modeller. Gamle strikkemønstre til sådan nutidig fason, men også nutidig garn. Og nu har hun så, efter hun har udgivet en bog om vintage strik fra Shetland, der har hun så besluttet sig for, at hun også vil lave en fairisle udgave af Stitch in Time. Og kan I høre englene synge? Det gør de inde i mit hoved. Jeg blev så glad, at jeg bare med det samme gik ind og købte mig adgang til den. Og det betyder så, at jeg frem til udgivelsen af bogen, hver gang der kommer et nyt mønster, eller hver gang hun er færdig med et nyt mønster, får tilsendt et mønster, eller får adgang til mønstret. Og den dag, hvor alle mønstrene så ligger klar, der får jeg så tilsendt bogen. Men jeg får sådan en sneak peek hele tiden. Og det vil I se i dag, fordi jeg har også et projekt på pindene lige nu, som er fra den bog. Indtil videre så er der udgivet tre mønstre. En sweater, en hue, eller sådan en alpehue, og Peggy, den her slipover. Og jeg havde brug for en slipover mere i mit liv. Jeg har jo strikket The Academic en gang før, og jeg har strikket et andet vintage mønster fra Stitch in Time i blå, og som synes jeg har manglet sådan en forårsfrisk en. Og som jeg nævnte tidligere, så har jeg jo fået en julekalender af Karin her for i år fra Jameson, og det var sådan noget med, at man kunne vælge kassen ud fra sådan et inspirationsbillede, og mit det var sådan en solnedgang, så er der rigtig mange sådan nogle fine gule, gyldne farver og lidt grønt indimellem. Og de her, eller i kalenderen er der lagt op til, at man kan strikke sådan en kavle, sådan et halsrør. Det valgte jeg ikke at gøre, men nu har jeg sådan en hel masse farver, som jeg sådan af og til sådan lige kan snige ind, som butterscotch for eksempel, og tage med i et mønster. Eller som her, hvor jeg har valgt tre farver ud,
Og jeg har været så dum, at jeg ikke har fået registreret lige her, lige nu, hvad det er for nogle farver, jeg har brugt. Men jeg skriver det i kommentarerne lige her nedenunder. Ved siden af afsnittets navn, der er der sådan en lille sådan et V. Hvis I trykker på den, så dukker alle informationer om det her afsnit op. Jeg skal nok skrive sådan nogle noter til. Også henvise til mønstre, hvor jeg kan. På Ravelry er det højst sandsynligvis. Men jeg fandt de her tre farver frem, sådan en meget sådan, ja, gul og lidt mere sådan gylden og en hvid. Og så manglede jeg en bundfarve, og så tænkte jeg, ej, jeg skal, og så havde jeg egentlig fundet sådan noget af den her. Jeg tænkte, ej, det skulle ikke være den. Og så gik jeg ind i mit garnlager, og så fandt jeg jo frem til et garn, som jeg har fået for rigtig mange år siden, og som jeg aldrig nogensinde har strikket i, og som jeg bare blev nødt til at bruge. Og det var da Snelteren, totrådet, naturfarvet, gråt garn. Snelteren er jo et færøsk uldgarn. Det er dejligt rustikt. Det er Jameson jo også, og de passer bare perfekt sammen. Jeg har fået fingrene i Snelteren ved, at mine forældre for nogle år siden var på Færøerne, og de tog en hel masse garn med hjem til mig som souvenir, og det har jeg bare været så glad for. Og har altid tænkt, at det skulle bruges til noget ganske særligt, og jeg har stadigvæk rigtig meget tilbage af det, for som sagt, så har jeg aldrig fået strikket noget af det endnu. Men det her, det kunne jeg mærke, det var bare her, at det skulle sættes ind. Så det gjorde jeg, og det er jeg rigtig, rigtig glad for, fordi Snelteren er fantastisk dejligt at strikke i. Det får den flotteste sådan, tekstur, jeg ved ikke, om I kan se det, og lægger sig rigtig pænt sammen med Jameson-garnet. Og så er det bare dejligt varmt, og det bliver dejligt blødt, når man sidder og arbejder med det. Der er en del anolin i, man kan sådan mærke det på fingrene, når man sidder og strikker. Det har jeg ikke noget imod. Jeg synes ikke, det var hårdt ved fingrene. Jeg synes jo ikke, at uld krasser. Men det ville det nok gøre i nogens verden, tænker jeg, fordi det er et rustikgarn. Men det bliver mere og mere blødt, jo mere du sidder med det. Og ja, det kan I godt se. Jeg sidder og græmser helt vildt på det. Men det var bare enormt dejligt. Så har jeg jo tidligere talt med Karin om, og det ærger mig lidt, at der ikke sådan er et navn for det på dansk, men sådan fabric, men stofligheden i det er helt vildt dejligt. Altså det er dejligt tæt, og det lægger sig rigtig, rigtig pænt. Og det er jeg jo rigtig glad for, især når jeg sidder og strikker mønsterstrik, at det bare falder smukt, smukt. Så den havde jeg på, da jeg var til Fiberfolk sammen med Karin, og susede rundt og kunne flashe mit nyeste projekt. Og når man er på Fiberfolk, så kan man også let blive fristet til at købe nogle ting med hjem, og jeg kan ikke se mig foruden, eller sige mig foruden. Jeg blev også nødt til at have nogle ting med hjem, og det er sådan, at når man er på altså sådan en garnfestival og ja, til messer og sådan noget, så skal man nogle gange måske bare køb det, når man ser det, hvis det er, man forelsker sig i det, fordi risikoen er, at det ikke er der, når man kommer tilbage. Blandt andet så var MG og Kona, som er en læderproducent, der laver tasker og dims, skal vi til at sige, med sådan nogle små punge til vores maskemarkører og rigtig mange lækre ting. Og der forelskede Karin sig en taske, og så gik vi ind og drak en kop kaffe, og da vi kom tilbage, så var de to stykker, hun havde, de var solgt. Så Karin bestilte en og har fået den eftersendt, og den er enormt smuk. Men vi kunne ikke gå fra MG&K uden at vi købte noget, så ja, det kunne man selvfølgelig godt. Men jeg forelskede mig i det her, og det gjorde Karin også. Og så er der måske nogen, der tænker, jamen fra hvad i alverden er det? Jamen det er til, når jeg strikker sokker til mine strømpepinde. Jeg kan jo godt lide at strikke strømpepinde. Når jeg så er godt i gang, jamen så, og jeg skal afsted et eller andet sted hen, så kan jeg lægge mine pinde herind i, så de ligger der, og strømmen kommer ud her. Og så bliver det ikke filtreret sammen, og så kan jeg lige lukke dem her, og det er lavet i det dejligste, dejligste læder, som jo med tiden får rigtig dejlig patina, og får sådan en, ja, det bliver bare dejligt. Og jeg er rigtig, rigtig glad for den her, jeg har allerede haft den i brug, fordi som I måske kan se her, så hænger der nogle sokker lige her, det vil jeg fortælle noget mere om lidt senere. Det er nemlig en overraskelse, som jeg har haft i ærmet i et stykke tid, men som jeg lige er blevet færdig med, så det vil jeg glæde mig til at fortælle jer om lidt. Men sådan en needle cozy hedder det også. Jeg har dem også i stof, men jeg kunne simpelthen ikke stå for også at få en i læder, og jeg har brugt den, og den er enormt lækker. Og
Jeg gav en stofudgave til en af mine kollegaer nede på arbejde, som også strikker rigtig meget. Og hun fortalte faktisk lige her den anden dag, at hun havde været... hun tager færgen fra Fanø hver morgen, og der var en dame, der var kommet ind til og sagt, hvad i alverden er det der? Det er jo simpelthen så fantastisk. Hvor har du fået den henne? Og så måtte hun jo sige, at den har jeg fået af Frauke, men man kan også godt få den nede i Flittelise. Det er bare en fantastisk simpel, men rigtig, rigtig fed opfindelse, fordi jeg synes ofte, når man sidder med de der strømpepinde og noget garn, og måske endda, hvis man bruger mere end et garn, og man så propper det ned i en projektpose, jamen så, når man hiver det op igen, så er det virkelig ud, og det kan være, at nogle af strømpepindene er faldet ud eller glidet rundt, og jamen, det er bare mig, der måske er voldsom ved mit strikketøj en gang imellem. Ikke desto mindre, så er det bare en rigtig god opdagelse, så det er hermed givet videre. Og MGK kan findes på Instagram. Jeg linker til dem hernede for. Dejlige projekter. Og man kan bestille, hvis der er noget, man forelsker sig i. Så fandt jeg også noget garn. Det var så der, hvor jeg løb ind i den der med, at man skal købe det første gang, man går forbi. Det var nemlig sådan, at By Copran var der. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Og de havde det her dejlige, dejlige, sådan gråligbrune garn. Og jeg stod og græmsede på det, og jeg viste det til Karin, og Karin sagde, det er lige dig, og jeg sagde det også lige mig, jeg sagde, vi går lige rundt og kigger, og så lagde jeg det ned igen, og da jeg så kom tilbage, så var det der ikke længere. Og så tænkte jeg, jamen, så var det bare et tegn på, at det skulle jeg ikke have. Og så tullede vi rundt, og vi sad udenfor på en bænk og spiste vores frokost. Karin, hun var så sød og lavede sandwich til os, og vi drak en kop kaffe, og det var bare... Det var nærmest himmelsk, sådan en forårsdag, lidt aller i dag, altså det var køligt, men det var bare... Man sugede bare solen til sig. Og så sagde jeg, at vi går lige en runde endnu, inden vi går hjem. Gør vi ikke det? Jo, det gjorde vi. Og så gik vi ind, og lige det vi så går forbi By Copran, så tog de en kasse op, og så blev der ellers pillet tre fed af den her, det er sådan lidt muldvarpefarvede, gråligbrune uldgarn op igen. Og det er den her. Og jeg løb jo nærmest derhen og tog dem med, og... Det er Liv Små Glæder, By Copran, og det er pelsuld, 400 meter per 100 gram. Og jeg aner ikke, hvad de skal bruges til, men jeg tænker, det kunne blive til en rigtig, rigtig fin sweater, eller en bundfarve i en sweater, som jeg endnu ikke har sat mønster på, men som jeg jo nok skal finde ud af, hvad det skal blive til, fordi det her, det er simpelthen rigtig dejligt. Og jeg må også erkende, at jeg er meget til de der efterårsfarver, og det her, det går lige spændt til det. Men sommeren ligger jo forude, så... Det er måske de lidt mere friske farver, man skal finde frem til. En af de ting, jeg også købte, det er også sådan lidt en atypisk farve for mig. Men det kunne være, den blev til en lille hemmelighed på et tidspunkt. Det var det her, Fru Krogs Cashmere Lace Blend. Og det er sådan en rigtig fin, gammel rosa. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men det er 800 meter per 100 gram. Det vil sige, det er tyndt og dejligt. Og det består af... 70% babyalpaka, 20% silke og 10% cashmere. Så det her, det er simpelthen, som jeg sagde nede på arbejde, blødere end en babynumse, fordi det er det. Og jeg går og krammer på det, og jeg var faktisk rigtig tit henne, eller jeg tror, jeg var 2-3 gange forbi den der forretning, inden jeg så tog det med hjem. Men var sådan henne og røre ved det, for jeg synes simpelthen, det var så lækkert. Og jeg har sådan en eller anden... Jeg har aldrig strikket i silke og sådan cashmere blend. Og jeg bliver sådan en 4-årig pige, der bliver sådan tiltrukket af det der skinnende silke, samtidig med, at jeg faktisk ikke har nogen intentioner om at strikke i det. Men jeg synes bare, det er så smukt, når det ligger der og skinner i en af al sin dejlighed. Men det her garn, det kom simpelthen med hjem, og det tænker jeg bliver til et projekt her i løbet af året, som jeg måske ikke kommer til at vise mig, men ikke desto mindre, så tænker jeg, at det bliver til et rigtig fint projekt, som jeg nok skal vise, når tid er til det. Men fru Krog, som også var til alt om håndarbejdsmessen i Middelfart nogle uger, ugen efter. Og lad os bare tage den med det samme, fordi Tina fra Kastanjestrik, hun inviterede mig derover, fordi de kom, og det blev jeg rigtig glad for, fordi det er ikke så tit, jeg ser Tina. Det er til kreative dage, og så selvfølgelig på Fanø til strikkefestival, og der er jo strikkefestival i år igen, bare i lidt andre klæder, end det plejer at være, og det er meget sådan shetlandsinspireret, så det er jeg ret spændt på. Men
Jeg lavede faktisk lidt hjemmearbejde, inden jeg tog over til alt om håndarbejdsmessen. Jeg inviterede Karin med og sagde, Karin, det skal vi over se på det her. Og jeg vidste, der var to stande, som jeg ville kigge på. Og den ene, det var Stofshop Åbyhøj, som var der. Det kunne jo være, at de havde noget lækkert med. Og det havde de. Og så kastanjestrik. Og vi kom derover, og vi var der lidt i god tid. Og så tullede vi ellers bare rundt og afsluttede selvfølgelig hos kastanjestrik. Og jeg havde udset mig et mønster, som jeg ville handle ind til, og jeg har siddet herhjemme med mit farvekort. Og det er igen, fordi jeg kan blive sådan lidt overvældet af den der store væg, og måske også, jeg kom til at sparke til et stativ der. Jeg kan blive sådan lidt overvældet af alle de farver, der er, og måske jeg synes, at det er uoverskueligt sådan lige at få sammensat noget. Samtidig med, at jeg vidste, at jeg ville ramme nogle farver, der mindede rigtig meget om billedet, som følger med mønstret. Mønstret er det her. Kan I se? Så er det sådan en all over Fair Isle bluse. Mønstret hedder Ronsley og er den første udgivelse i den her Fair Isle Stitch in Time 3. Og det er Susan Crawford, der er på billedet, som selv er model. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig de her sådan lidt rødlige og blålig-grønne nuancer. Og jeg havde siddet herhjemme med mit farvekort, og jeg havde fundet skrevet op, hvad det var for nogle farver, jeg skulle bruge, og havde taget mønstret med, og så kunne jeg stå over hos Tina, og så kunne jeg bare nyde det. Og så er det jo godt, at man også kan se det i virkeligheden, fordi selvom jeg jo nok var blevet glad for det, jeg så havde udvalgt, så fandt jeg ret hurtigt ud af, at den ene røde farve, jeg havde valgt, den var sådan lige lidt for græs. Lidt sådan hudfarve, grisefarve, og jeg ville blive fuldstændig udvasket i den. Så jagten gik ind på at finde et alternativ. Og det gjorde jeg. Og jeg har ikke lige taget den hvide med, tror jeg. Den er her, men den er bare hvid. Og den skal jeg bruge. Men jeg har lagt et billede på et tidspunkt, fordi jeg blev nødt til at bestille noget af det hjem, da jeg kom hjem søndag eftermiddag fra messen af. Fordi de jo selvfølgelig igen ikke har ubegrænset gram garn med, og jeg kunne få lidt over halvdelen af det garn, jeg havde brug for, i de farver, jeg havde brug for, og så tænkte jeg, så går jeg bare hjem og bestiller resten. Og det gjorde jeg, og havde det om tirsdagen, tror jeg det var, så det var super god service. Og jeg lagde et billede ud og sagde, kan folk måske gætte, hvad jeg skal i gang med, og der var rigtig mange, der gættede en julesvætter, og jeg kan godt se ved lyset, at det ser sådan lidt grønt og rødt ud. Men det er det ikke, det er den her Ronsley, jeg skal i gang med, og farverne, det er dem her. Og det, der er måske nogen, der vil sige, frau, det ligner ikke noget, du plejer at strikke. Og nej, det har I fuldstændig ret i. Jeg prøver sådan at udfordre mig selv i forhold til, altså, der er jo nogen, der er helt safe, ikke? Og det er to som dem her. De fremstår måske lidt mere blå, end det i virkeligheden er, fordi den her, den er faktisk ret grøn, når det kommer til stykket. Den hedder Rosemary. Den anden her hedder Eucalyptus, er måske sådan lidt mere over i det sådan lidt turkise, mint-agtige noget. Og som modvægt til dem, så har jeg valgt de her to. Den ene, den her, det er Spice, og den anden, den hedder Cinnamon. Den har sådan lidt et brunligt skær, sådan kanelfarvet, ikke? Og de her fire sammen med den der, som er bundfarven i den, som hedder Musket. Og til den opmærksomme, så tænker jeg i dem fra Watkins, samme du viste før. Og nej, det var det ikke. Den hedder nemlig Chalmette Musket. Og som I kan se, så er den her lysere, men den har også sådan lidt mere af det brune, hvor den her, den har lidt mere gråt. Og det er det, jeg synes, der er så fantastisk ved Jameson, fordi der er så mange nuancer inden for hver farve, at det er måske også det, der gør det lidt uoverskueligt, men man kan simpelthen lege så meget med farverne, og det er det, jeg prøver her. Så de her farver, nu tog jeg mønstret med, de her farver sættes sammen, og jeg begyndte på det her mønster i, hvad har vi i dag? Vi har lørdag i dag, men så har det været i forgårs. Nej, onsdag, undskyld, fordi onsdags var jeg nemlig ude i Vejers og besøge Karin. Der er en hel masse tråd her, og jeg skal passe på, at jeg ikke propper den ned i teen. Det vil ikke være så godt. Men dette er mønstret so far. Hernede, der er der to farver rib, som jeg har strikket. Og så er jeg begyndt på selve mønsterdelstrikket her. Jeg er super spændt på det. Jeg er lige begyndt på et nyt mønster
der går op her. Og det bliver mere og mere spændende, jo længere man kommer op, hvordan farverne de lige arter sig. Fordi lige da jeg var nået sådan her til, så tænker jeg, det er godt nok meget sådan lyserødt. Og det er måske ikke så meget mig, selvom jeg har en lysrød bluse. Men og jeg synes, det er nogle fantastiske farver, og den virker sådan lidt frisk og sådan lidt anderledes. Og det kan jeg egentlig rigtig godt lide ved den. Jeg har valgt allerede at lave en ændring i mønstret. Fordi mønstret faktisk foreskriver et lidt tykkere garn end Jamesons, og jeg vil rigtig gerne strikke Jamesons. Så jeg har simpelthen valgt, eller jeg gik simpelthen ind og så på mønstret for Yule. Og der er lige en, der har kopieret mine farver her den anden dag, og det synes jeg var rigtig dejligt, og sagde, jeg håber det er okay, og det er mere end okay. Jeg har ikke patent på nogen som helst farvesammensætninger. Jeg kan bare sige, at jeg er fuldstændig vild med min Yule og bruger den rigtig meget. men den her, den forudser jeg også bliver sådan en ny favorit i mit garderobeskab, eller i mit skab. Og jeg har valgt at strikke den, eller fordi det så er på tyndere garn, så strikker jeg den selvfølgelig også på tyndere pinde. Så jeg er nede på en 2,5 i det her mønster, og har strikket ribben i 2 på en pin 2. Og det kører bare derudaf, og jeg glædes over hver en række, der strikkes. Til alle dem, der nu sidder og tænker, det ser uoverskueligt ud, det der frakke, så kan jeg sige, at det fantastiske ved lige netop det her færregel, det er jo, at man altid kun strikker med 2 farver ad gangen. Det vil sige, at hernede, der er der så den mørke, grønne rosemary, og den grå, og heroppe, jamen, så er det hvid, rød, og så den lysere røde og den lysere grønne. Så det skifter simpelthen hele tiden. Jeg prøver at føre trådene med op, så godt jeg nu kan. Det kan I se her. Men især i de rækker, for eksempel den der, hvor vi har den der den lyse eller de 2 lyse farver, der har jeg brudt garnet, og så må jeg hæfte ender, og jeg som I kunne se, så har jeg været ret dygtig allerede, og har faktisk allerede hæftet alle enderne her. Det er nemlig en af de ting ved min Yule, som jeg måske kom lidt til kort over for, da jeg nemlig sad og strikkede den, sådan lynstrikkede den, op til Fanø Strikkefestival her for nogle år siden. Og bare ville være færdig med den, og så havde strikket midt om natten, og manglede kun et ærme, og så manglede jo bare lige at hæfte ender, men der var bare uendelig mange ender. Og jeg fik hæftet alle enderne i kroppen, og så manglede jeg lige sådan et stykke her på ærmet, og det har jeg aldrig nogensinde fået hæftet. Og det er ikke, fordi det blafrer, fordi at det er blevet filtet ind i mit klæde, så det gør jo egentlig ikke noget. Men ja, det er måske en god idé at gøre løbende, når man nu sidder med sådan et stykke et tøj. Og apropos tøj. Jamen, jeg har været... ikke apropos tøj nu. Vi skal lige være færdige med kastanjestrik her, fordi besøget resulterede nemlig også i, at jeg fik en lille gave af Tina. Og jeg skal måske lige sige, at det er jo så reklame nu. Og det er, fordi Jamesons jo ud over det her Spindrift, som er den her, altså det her garn, jeg plejer at bruge, og så laver en et andet garn. Og det hedder Ultra, og er et lace garn. Det vil sige, det er enormt tyndt. Nu prøver jeg lige at åbne pakken her, så jeg kan vise jer det her dejlige garn. Og nu tager vi lige den her. Det kunne måske se lidt bedre. Det ser måske ikke ud af meget, men jeg kan sige, at Spindrift løber... Undskyld. Nu skal lige se. 105 meter på 25 gram. Og Ultra løber 194 meter på 25 gram. Så det er 90 meter mere per 25 gram. Og det bliver altså til en del mere, når man sådan lige får det ganget op. Tina, hun var så sød, at hun gav mig den her gave, fordi hun godt kunne tænke sig, at jeg strikkede et mønster, som hun har lavet. Og det hedder muslingeskaller. Det ser I her. Ja, det er måske lidt svært at se på grund af lyset. Men det er sådan en halsedisse og nogle, håndledsvarmer hedder det. I sådan en rigtig, rigtig fin mønster, hvor man kan vælge at strikke perler med ind i det. Og
Jeg fik lov til selv at vælge farven. Det kommer i rigtig mange, ikke nær så mange som Spindrift, men det kommer i rigtig, rigtig mange smukke farver, der har sådan nogle fine nuancer. Og jeg valgte den her, som hedder Seascape. Og det kan måske være lidt svært at se, men den har virkelig sådan en havfarve, nemlig sådan en blå en, og så er der sådan lige lidt sådan en grøn strejf ind imellem. Og jeg synes, at den er meget så fin og dejlig. Og Tina, hun havde sådan rigtig fint sådan et kort, hvor i stedet for sådan en strikkeprøve, hvor der sådan er garn, der er viklet om, så var det sådan strikket. Og det var bare så smukt. Så det var den, jeg valgte at få med hjem. Og opskriften, jamen den kommer i sådan en rigtig, rigtig fin lille kasse. Sådan her. Og I kan se den der muslingeskaller. Og det glæder jeg mig til at kaste mig ud i. Jeg har lige en hel masse projekter, som jeg har enten har i hovedet eller i fingrene, som jeg gerne vil have lavet, inden jeg sådan kaster mig ud i det. Men det skal helt sikkert på pindene, for jeg glæder mig til at prøve Spindrift Ultra, som er sådan noget uld lace. Jeg skåler lige med alle sammen. Og ja, det her det er garanteret sådan et afsnit, hvor jeg taler enormt hurtigt igen. Jeg prøver sådan nogle gange at fange mig selv i det, men jeg taler mig simpelthen så varm, at det kan godt være lidt svært for mig en gang imellem, fordi jeg bliver sådan helt opstemt, skulle jeg til at sige. Det er nok det forkerte ord at bruge, men begejstret er nok nærmere ordet. Og ja, jeg beklager. Det er bare sådan, jeg er. Til dem, der følger mig ind på Instagram, jeg har jo, ja, jeg har faktisk tre profiler derinde, fordi jeg har et for mit hus, som er Hesselhus Skole. Så har jeg en privat, som hedder, hvor jeg hedder Miss Simer, og så har jeg Basvik Jern. Og Basvik Jern, jamen det er sådan primært, når jeg laver nye afsnit, eller hvis der kommer et eller andet, som for eksempel den der overraskelse, der hænger lige der. Hvor Miss Simer, jamen det er mere, hvor jeg lægger sådan dag til dag ting ud. Der er billeder af mine hunde, der er billeder af mit hjem, der er billeder af mine sy- og strikkeprojekter, der er sådan lidt af hvert. Og det kan også være nede fra skolen af mit skrivebord eller et eller andet. Eller hvis jeg er på tur, eller blomster, eller et eller andet i den stil. Men den opmærksomme følger har jo så også set, at jeg har været i gang med et lidt andet projekt, end det jeg plejer, nemlig et syprojekt. Og det hænger faktisk lige her bag ved mig. Det er nemlig sådan, at jeg første gang, jeg var på Kreative Dage, mødte Stofshop oppe i Høj. Og jeg har sådan svaghed, det ved jeg ikke, om jeg har lagt mærke til, for uld, men også for uldstof. Og jeg har altid drømt om, at jeg skulle have en spacerdragt i sådan uldstof. Og det er jo fordi, jeg godt kan lide sådan en vintage stil, og jeg synes, at de her damer, de er enormt elegante, når de går rundt der i deres fine blæser og sådan en penselskørt eller nederdel. Og ja, det er sgu bare... Jeg ville bare så gerne finde en, og det er, når man køber vintage tøj, så er ulempen, at det findes tit og ofte kun i et enkelt eksemplar, og de er måske også været lidt mindre, og jeg er måske bare heller ikke verdens mindste, og så man skal jo være heldig, at man finder lige det stykke tøj, som er i ens egen størrelse, og det er jo en del af jagten på det her fantastiske, smukke tøj. Men nogle gange, så bliver man også bare nødt til at sige, at okay, hvis jeg virkelig gerne vil have det her, så kan det være, at jeg skal vælge en anden tilgang. Og det valgte jeg den her gang. Jeg har fundet en spacerdragt i min størrelse nu, og den tænker jeg på et eller andet tidspunkt, at jeg skal tage mig sammen til at få hjem. Men jeg valgte simpelthen at kaste mig ud i et større projekt, der hed, at nu skal jeg simpelthen sy min egen spacerdragt. Og jeg havde mønstret til blæseren derhjemme, den har faktisk ligget herhjemme i enormt lang tid. Det er nemlig sådan, at jeg jo, ligesom Ashley, er ret vild med How to Do Fashion. Nana, som laver nogle rigtig fine og vintage-inspirerede mønstre. Og hun har lavet den her, som er en blæser. Jeg tager den lige ned her. Den hænger på så fint på en bøjle. Er en blæser med opretstående krave og... Jeg havde oprindeligt lavet nogle andre knapper. Jeg havde nemlig selv lavet knapper. Jeg havde været inde på Vetus Dacors hjemmeside og havde vævet mig til nogle knapper. Og de var også super fine, indtil jeg begyndte at bruge dem. Så kunne jeg godt se, at det kom de ikke til at holde til i længden. Jeg tror, de er rigtig fine i strikketøj, og jeg skulle måske også bare have vævet det fastere. Det ved jeg til en anden gang. Men jeg valgte simpelthen en anden løsning, nemlig at gå ud og købe nogle andre knapper. Det blev sådan nogle blå nogle her. Og... blev færdig med den her og lavede også et billede ud, og jeg er enormt stolt af mig selv.
Det bliver man nødt til at sige en gang imellem, ikke? Fordi jeg aldrig nogensinde har syet en blazer før. Og der er sådan et vildt mønstret for i, som jeg har købt hos Louis Louis i Esbjerg, som jeg også har en webshop. Men det fandt jeg, da jeg tænkte, at nu skulle jeg i gang med det her. Og der er mønster, og der er skød. Whoopsie. Der er sådan en fin skød her. Og jeg er enormt glad. Der er også en nederdel herinde. Den fik jeg jo så syet. Jeg bestilte et mønster hjem. Og så fra Nana ved How to Do Fashion. Og det er det her. Der er lommer i. Og hvem kan ikke lide et penselskørt med lommer i? Og der er indsnit, og der er den fineste slis bag til. Og mønstret hedder nummer 11 Malmø. Jeg lægger links ind til dem, så kan I finde dem. Men det er det her mønster. Og som I kan se, så er der lommer på den her, men den findes faktisk i tre forskellige versioner. Nemlig en uden lommer, og en, eller også en med to forskellige slags lommer. En, altså samme model, bare med to forskellige slags lommer. Og jeg valgte, at jeg skulle have lommer i det her sæt. Og jeg har brugt den enkeltvis med en vest på, og så har jeg også brugt den som helt sæt en enkelt dag, da jeg skulle til julefrokost, og jeg følte mig enormt elegant, og det er ikke sidste gang, at jeg kaster mig ud i det her projekt, og det skal jeg nok vise jer lidt nyt. Men jeg er bare enormt glad for det. Jeg sætter lige et billede ind her, hvor jeg har den på, hvor jeg har vesten på. Vesten, det er et vintage mønster, jeg fandt for nogle år siden. Det prøver jeg også lige link til nedenunder, som jeg har strikket i Rorschbatz und Wollmeise. Nej, det har jeg ikke. Jeg har strikket det i Hedgehog Fibers. Farven hedder Ink. Og det er sådan et let og luftigt mønster, hvor man lige har en skjorte indenunder, og den er jeg enormt glad for. Og så sætter jeg også lige billedet ind her, hvor jeg har hele sættet på, og jeg beklager, at jeg ser sådan lidt bøvet i ansigtet, men det er ikke altid, at det er lige skarpt, når man selv står der og skal tage billeder i sit fine sæt. Men jeg er enormt glad for det, og ja, det er genoplevet sådan ligesom min glæde ved at sy også. Jeg synes, det er enormt hyggeligt at sidde op ved symaskinen. Jeg kan have hunde med op ovenpå. Jeg har sådan helt rum op ovenpå, der er fyldt med alt, hvad hjertet begærer af stof og symaskiner for den sags skyld. Så derfor så har jeg også kastet mig ud i endnu et projekt. Det er dem sådan til alt om håndarbejdsmessen, der altså AUH-messen, ikke? I Middelfart, der var Stofshop oppe i Høj, og der fandt jeg det her. Og det er sådan et det er dejligt uldstof, et tyndt uldstof, og de havde 2 meter. Så det er lige nok til en nederdel til mig, og jeg har allerede klippet ud til det, jeg mangler bare at sy det. Og så har jeg en nederdel mere, og det bliver versionen uden lommer den her gang. Og for at det ikke skal være løgn, så har jeg allerede købt ind til det næste mønster. Jeg kunne nemlig godt tænke mig en spacerdragt mere. Jeg skal aldrig gå ned på spacerdragter her i huset. Jeg var ude hos Louis Louis i Esbjerg og græmsede på det her stof og for lang tid siden. For lang batteriet sagde lige, at der ikke var særlig meget tilbage. Vi prøver alligevel. Ude hos Louis Louis for lang tid siden og græmsede på det her garn og synes at det var rigtig flot efterårsfarve igen. Men tænkte, ej, det skal ikke være lige nu. Det kan jeg godt lige vente med. Og så var jeg derude her for nyligt igen, og så det igen, og græmsede igen på det, og tænkte, ej, det skal ikke være nu. Og tog derud dagen efter, og så købte jeg det. Fordi nu tænkte jeg, det dur ikke, Frage. Du har påskevæl lige om lidt, få det købt, så kan du få syet en spacerdragt mere. Og jeg har ikke fået syet, jeg har heller ikke fået klippet ud, og jeg har ikke fået vasket, jeg har ikke fået gjort noget som helst ved det her stof endnu. Men nu ligger det klar til, når jeg er klar til at gå i gang med det. Og jeg har igen tænkt mig at bruge nummer 11 Malmø, fordi nu ved jeg jo, at den virker, og at det er, den er dejlig at gå med. Jeg har haft det blå sæt på, jeg har faktisk også syet ind i rød, uden lommer, som passer til min. Det kan jeg også lige sætte et billede ind af her, det tror jeg faktisk, jeg har et billede af.
Og ellers så er det bare tomt rum og mig, der sidder og peger lige nu. Men, men jeg kan godt lige se, at det er, sådan, det er et mønster, der bliver massefabrikeret fra nu af, fordi den bare sidder rigtig, rigtig fint. Og jeg har fået den tilpasset, så den, det kører bare. Og jeg er rigtig glad for at gå i sådan nogle pencil skirts. Især med sådan nogle slip-overs på, og også med svætter for den sags skyld. Nogle af mine vejler, for den skal jeg også have lavet et eller andet til, så jeg får den brugt lidt mere. Men jeg taler om en hel masse ting, og det jeg egentlig ville vise jer, det var det her. Det her, det er nemlig sådan et orangebrun, sådan lidt kov og farvet uldstof. Det er lidt tyndere end det andet, jeg købte, fordi der også er noget, der er lidt en lille bitte smule, hvad hedder sådan noget, elastan i, så det giver sig en lille bitte smule. Men det er let og luftigt, så det er et, jeg kan bruge sådan til efteråret, tænkte jeg. Og en ting er, at man nu vil lave den her, men så vil jeg jo også gerne have en fin jakke til. Og jeg tænkte, at man kan jo så bare lave mønstret her en gang til. Men samtidig så vil jeg også bare gerne prøve noget andet. Og jeg har købt sådan et vintage mønster, hvor man selv skal tegne mønstret op. Og det kunne jeg godt mærke, det har jeg ikke lige overskud til endnu. Det skal laves på et tidspunkt, fordi det er et enormt smukt mønster, og jeg viser jer det en anden gang. Jeg har også købt mønster til skjorter, så jeg kan få lavet min egen skjorter. Det har jeg prøvet før, det kan jeg godt finde ud af. Men så lige pludselig så slog det mig, at jeg faktisk havde en bog, som jeg har købt for mange år siden i Flensborg, så den er på tysk. Oprindeligt er den faktisk på engelsk, eller måske endda amerikansk, men det er den her. Den hedder Rockabella. Ikke? Schnitt für Schnitt zur selbstgenähten Kollektion. Og det er Gretchen Hirsch, som nogle af jer måske kender. Hun har lavet en hel masse vintage-inspirerede mønstre. Hun har sin egen hjemmeside. Hun har produceret for større snitmønstre. Producenter, og hun har blandt andet lavet den her, og hun, igen, det er meget, altså alt det, hun laver, det er vintage-inspireret. Og så kom jeg i tanke om, at jeg havde den her, og bladrede i den, og så fandt jeg den her. Og det er den, jeg skal lave. Det ved jeg allerede nu. Jeg synes simpelthen, den er så fin, og jeg kan se den i mange forskellige variationer, og jeg kan se den med lommer, og jeg kan se den med broderier på, og jeg kan se den i mange forskellige udgaver. Så jeg vil kunne bruge det samme mønster, men jeg vil kunne variere den på rigtig mange måder. Og det lyder så allerede som om, at nu skal jeg have 20 forskellige sæt. Det skal jeg ikke. I første omgang, så skal jeg bare have lavet det her kobberfarvede sæt, og det glæder jeg mig bare enormt meget til at komme i gang med. Men først den turkise, så det kobberfarvede. Og jeg skal ikke få stress over det. Jeg har her på det seneste måske fået sådan lidt strikkestress en gang imellem, når jeg er gået i gang med et projekt, så vil jeg bare gerne være færdig med det. Og det er jo fordi, jeg gerne vil bruge det, og fordi jeg har glædet mig til at gå i gang med det. Jeg har sådan en hel masse ting, der bare har ligget og ventet på mig. Men nogle gange, så skal man også sådan lige rolig nu. Så jeg tror faktisk også, at jeg vil sætte i gang i et projekt mere, som jeg sådan, så jeg sådan kan skifte imellem tingene, så jeg ikke sådan går strik amok på et stykke. Fordi mine slipovers, jamen, det tager sådan i gennemsnit en uge, måske lidt over en uge at få strikket. Og det er jo fordi, at jeg finder strikketid på alle mulige mærkelige tidspunkter. Når jeg er ude og går med en tur med hundene om morgenen, så kan jeg lige nå at strikke i en halv time eller alt muligt andet. Og der skal jeg måske bare sådan tænke, at selvom jeg rigtig gerne vil strikke hver dag, og alle de her ting bare ligger og venter på, at jeg får sat gang i dem eller får dem lavet, så skal man nogle gange måske også bare tænke, at det er ikke i dag. Det tror jeg er meget sundt. Så vil jeg lige vise jer en ting mere. En ting, jeg har købt faktisk, og som slet ikke har noget med strik at gøre, men jeg er simpelthen så glad for den. Jeg har lagt et billede ud af den. Jeg har givet mig selv en gave, og hvis I tænker, Frau, du er meget tæt på skærmen lige nu, så er det fordi, jeg prøver at række over her. Men jeg købte en taske hjem fra England, som jeg har kigget på i rigtig mange år. Jeg følger en ung kvinde inde på Instagram, der hedder Pia Storm. Hun har Storms Magasin. Hun er også sådan vintage-inspireret. Går også vintage tøj. Og købte for rigtig mange år siden en lille bitte taske, der hedder Leathers, eller fra The Leather Satchel Factory, tror jeg, de hedder. Hvad er det ikke det? Company, undskyld. The Leather Satchel Company, som bor i England, og hvor man sådan kan gå ind, og så kan man
vælge den størrelse, man gerne vil have, og så kan man tilpasse og tilkøbe nogle features ved den her taske, som man godt kunne tænke sig. Det er håndlavet, det er ægte læder, det er overraskende, ikke overraskende billigt, men alligevel ikke dyrt, hvis man skal sige det på den måde. Jeg har nemlig været ude og kigge på en hel masse forskellige tasker, for jeg vil gerne have sådan en attaché-skoletaske-agtig ting, som jeg kunne have med ned på arbejde, hvor min computer kunne være i, og som var sådan lidt pæn at kigge på. Og jamen, de koster mange penge, og så har jeg været inde og kigge på den her hjemmeside, og rigtig tit faktisk også samlet den, jeg gerne ville have, men aldrig trykket køb, men bare over i kurven. Og nu tænkte jeg, nu skal det være nu. Nu bestiller jeg den simpelthen hjem, og jeg har købt en hel masse ekstra features. Men dette er min leather satchel. Og jeg har købt den i en ekstra bred udgave. Jeg har købt den med messing frem for sådan nogle sølvfarvede nogen. Jeg har valgt at få et monogram på, så der står FSJ på, for, som fra Frauke Sibbe Jørgensen. Jeg har valgt at få sådan en snor med, så jeg kan have den over skulderen. Der er en hel masse ting, jeg sådan har fået ekstra med, men jeg er vildt begejstret. Og den er super dejlig, og jeg går den til. Jeg bruger den hver dag, når jeg er på arbejde, og der kan være rigtig meget i den, og det kører bare, som det skal. Og jeg har en kæmpe varm anbefaling herfra. Et lille firma, eller ikke et lille firma, men et firma fra England, som jeg tror, jeg fik den i løbet af 14 dage. Og jeg er bare mega glad for den. Så hermed er anbefalingen gået videre til alle jer derude, der mangler en rigtig god lædertaske til arbejde eller lignende. Så The Leather Satchel Company. Jeg lægger et link hernede for, så kan I se, hvad der er, jeg taler om. Man kan få mange forskellige tasker, og man kan få dem i mange forskellige farver. Og man kan selv tilpasse den, eller bare købe standarden, som det nogle gange er. Apropos tasker. Der har fået påskeæg. Der er måske nogen af jer, der har set det på Karins feed. Hun har nemlig været i gang med at brodere. Og jeg tænkte nok, at det var, fordi hun var i gang med at lave en projektpose af en eller anden art. Men jeg vidste jo ikke, at det var mig, der skulle begaves. Men det var det. Jeg har fået den her smukke projektpose, som jo i de rigtige forårs- og påskeagtige farver fremstår her. Og er super, super dejlig med korkbund. Det kan vi godt lide. Spændende, spændende, spændende. Og så lige en ting til. Tusind tak. Både fordi I ser med, og fordi I skriver kommentarer, og fordi I bare generelt er så søde at være omkring, og tale til, og strikke sammen med, og ja, bare fordi I er der. Og især tak til alle jer, som tænker på mig, når de løber ind i nogle ting, som de tænker, det er lige Frauke det her. Fordi tit og ofte, så er det lige Frauke det her. Og således, så blev jeg faktisk begavet med 3 strikkehæfter fra en af jer seere. Og jeg har ikke spurgt om lov til at nævne navnet, så det gør jeg ikke lige her. Men jeg blev simpelthen så glad, og det er nogen, der kommer fra familien, og som skulle videre til et sted, hvor der blev sat pris på dem, og så blev der tænkt på mig, og det er jeg bare enormt taknemmelig for, så tusind, tusind tak for det. Det er jeg. De ligger allerede over i min samling, og de kommer ikke til at samle støv, for jeg sidder af til at bladre i dem og finder projekter, som jeg ikke kan leve uden, og som jeg bliver nødt til at kaste mig over på et eller andet tidspunkt. Men jeg har bladret igennem dem, og de er fantastisk dejlige, så tusind, tusind tak for det. Og nu til det sidste. Det er nemlig det der med overraskelsen. Den kommer altid til sidst. Det er ligesom i Disneys juleshow. Jeg kan lige spændingen øges her. Men jeg teststrikkede jo en sweater eller en cardigan for Susan Crawford sidste sommer. Og det er den her. Det var en dårlig fremvisning, det her. Men ikke desto mindre, så er det den her. Og jeg har brugt den sindssygt meget. Den hedder Hutton, og den er strikket i isagarn, dobbelt, spinning, har jeg strikket dobbelt. Og det ser meget indviklet ud, det er det ikke. Man strikker kun med én farve ad gangen, det er vævestrik. Men det bliver det her fine hanefjedsmønster.
og der er sådan nogle drop shoulders, der er et bindebånd rundt om taljen, som jeg ikke bruger, men som jeg bare har proppet ind i lommen, for jeg kan godt lide, at den står åben. Så har den den fineste, sådan bedste sjælskrave hedder det, bedstefarskrave, og dejlige lange ribærmer og rib forneden, og den er bare rigtig dejlig. Den var i Lane-magasinet det seneste, tror jeg, og blev dermed udgivet, og jeg strikkede den jo i sommer. Og som sagt, så har jeg brugt den rigtig meget her hen over vinteren. Det er sådan en dejlig en lige at slynge over, inden man går ud af døren. Men så har jeg jo sådan en ting med, at jeg godt kan lide at have nogle sokker, der matcher mine svætre. Og tit og ofte, så er det jo bare sådan, at de så er, at jeg så har grønne sokker på til eksempelvis et grønt stykke tøj eller nogle blå sokker på. Det behøver ikke være, at de matcher en til en i mønstret og sådan nogle ting, men bare lige, at man har nogle sokker på, der passer til. Også fordi jeg har nogle sko, hvor man faktisk kan se sokkerne i. Så det synes jeg er... Det synes jeg er lidt cool, det der med, at man sådan lige man passer lidt sammen. Og i den forbindelse, så tænkte jeg, at det var måske på tide, at jeg fik gang i min strikkepinde og min hjerne omkring noget andet end mit arbejde og lavede et strikkemønster. Så jeg har simpelthen lavet herre og fru H., en fin referent eller en lille reference til Hotten, som er strikket i Isager sok yarn, som blev udgivet her for to måneder siden, og hvor jeg fik den mørkegrønne og den sådan lidt mere mintet, og tænkte det kan ikke blive andet end et par sokker, der matcher min Hotten, så jeg kastede mig ud i det. Det er en dejlig ribkant. Det er det her fine hanefjedsmønster, som igen er vævestrik, så man strikker kun én farve ad gangen. Så er der en hælflap og indtagninger hernede. Og så er der en afslutning herude. Og man kan selvfølgelig selv vælge, hvilken farve man synes, at det her det skal være. Men jeg har netop færdiggjort opskriften, og jeg lægger den ud på Ravelry, og den er til salg. Eneste arbejde, der bare er, at lige pt. Der findes den kun i én størrelse, nemlig sådan en 41. 41-42. Man kan jo vælge, at man strikker den på en mindre pind. Jeg har strikket den på 2,5. Man kan jo vælge at gå ned på en 2, og så har man allerede gjort den lidt mindre, eller gå op, så har man gjort dem lidt større, eller vælge et andet garn. Løbelængden på Isager sok er jo ikke en helt... Det er jo sådan en sport weight, vil amerikanerne sige, eller englænder. Så den er... nu kan jeg ikke engang huske det. 380, tror jeg, er. Det er den ikke. Jeg skriver det nedenfor. Undskyld. Men den er tykkere end et almindeligt sokkegarn. Så man kunne jo godt vælge at strikke den i almindeligt sokkegarn, og dermed måske ændre strikkefastheden og regne ud, hvor stor sokken så bliver, når man strikker den. Man kan også vælge at sætte mere til mønstret. Mønstret er en gentagelse over fire masker. Det vil sige, at det endelige maskeantal skal kunne deles med fire. Ellers så får man sådan en ensfarvet bred kant om bagpå, eller i siden, eller hvor man nu vælger at sætte den. Men ikke desto mindre, så kommer mønstret ud. Jeg trykker upload lige om lidt, og så ligger det ude på Ravelry, og så vil jeg linke til det her nedenfor. Så mønster og dette afsnit nok kommer ud sådan nogenlunde samtidig. Det var en masse, og jeg er løbet igennem det hele. Men jeg synes, jeg har nået en masse i løbet af den sidste halvanden måned. Jeg har strikket 2 slipover, jeg har syet en spacerdragt, jeg har syet en nederdel mere, jeg har strikket et par sokker. Jeg har haft rigeligt at se til, fordi jeg jo så også har mine 2 hunde, som jeg jo troligt går en tur med minimum 1 gang om dagen, og hygger mig med om aftenen i sofaen, og weekenderne er jo travle lige pt. Jeg håber, at I har nogle dejlige påskedage nu her, hvor der måske er venner og familie i sigte, eller om man ikke andet, så en hel masse dejlig strikketid, som, hvor I bare kan nyde garn og pinde. Og så håber jeg bare, der ligger et rigtig dejligt forår og venter forude. Jeg er tilbage på arbejde på tirsdag, og glæder mig rigtig meget til at se alle igen. Og... Jamen indtil da, der vil jeg luge ukrudt ud i min have og nyde
det solskin, der nogle gange er, og bare suge hver en solstråle til mig. Tusind tak, fordi I kiggede med. Det har været en fornøjelse at køre jer igennem hele mit program i dag. Og jeg glæder mig til at vende retur om ikke så længe. Og så kom jeg lige i tanke om, at jeg vil huske at sige, at Karin og jeg faktisk den anden dag jo aftalte, at vi igen i år kører en omgang juli. Det vil sige, at juli måned, den er hellig til julen, som den jo altid er. Udover at der forhåbentlig er sol og solskin, så er vi jo så tosset, at vi halvvejs igennem året begynder at glæde os til den sidste halvdel af året. Og ja, hvordan kan man fejre det bedre end med en omgang juli? Så I kan jo begynde at overveje, om der skal et juleprojekt på pindene. Jeg tænker, vi laver en eller anden form for konkurrence i slutningen. Og de sidste par år, der har vi jo sagt, at jamen, strik julepynt, eller julegaver, eller julesvætbre. Jeg har jo stadigvæk en julesvætter, som ligger og venter på mig, nemlig Vasaløbet, som jeg viste sidste gang. Det kunne være, at jeg skulle have lavet den færdig den her gang, men det kunne jo også godt være, at man skulle være i rigtig god tid og gå i gang med de der julegaver. Det tænker jeg måske også kunne være en mulighed her hos mig. Men nu er bolden kastet op. 1. juli går vi i gang. Og jeg skal nok, vi ses inden, jeg skal nok gøre opmærksom på det og nævne det igen og fortælle jer mere om det. Men indtil nu, så håber jeg bare, at I nyder solskinnet og weekenden, hvis I ser det her i weekenden. Og tusind tak, fordi I kiggede med, og have en rigtig dejlig dag. Hej. Og nu kommer der altså lige sådan en epilog, fordi jeg faktisk glemte, at jeg havde strikket endnu mere. Og sådan er det jo nogle gange, når man sådan bliver super produktiv med små projekter, at så forglemmer man sig. Og ja, jeg har tømt en projektpose. Jeg viste jer jo sidste gang, at jeg havde en hel masse projektposer liggende med en hel masse projekter i, som var kommet lidt i skammekrogen, eller som jeg bare ikke lige havde magtet. Og et af projekterne, det var faktisk en fin lille hue fra A Stitch in Time 2, tror jeg. Ja, det må det være. Som er sådan en lille beret. Jeg tager den lige af her. Jeg købte nemlig for nogle år siden et bundt alpaka 1 og 2, fordi jeg rigtig gerne vil strikke den her lille hue. Og nu har jeg strikket den. Den er færdig. Den var rigtig dejlig. Og så tænkte jeg, at jeg har brug for et halseklæde, der passer til. Og oprindeligt havde jeg egentlig tænkt mig, at jeg skulle lave sådan en halsfisk, fordi dem er jeg jo helt vildt glad for. Og elsker at bruge dem, fordi de sidder sådan rigtig godt i halsen, men så tænker jeg, det bliver nødt til at være noget andet, for at jeg sådan også ændrer sådan rutinerne en gang imellem. Så jeg begav mig sådan lidt ud på jagt efter et vintage mønster og faldt over det her, og det er også strikket i alpaka 1 og 2. Og meget sådan simpelt, så er det et antal masker, der er strikket op, og så er det ret strik, og så er der en sektion med rib, det vil sige en ret, en vrang. Og så er der afslutningsvis en sektion med retstrik igen. Og det fantastiske ved det her mønster, det er, at det sidder bare helt fantastisk godt, fordi man sådan lige kan slå ribben ud i nakken, og så ligger det bare rigtig dejligt varmt indtil, og det virker bare sådan nærmest endnu tykkere end et almindeligt halsteklæde gør. Og så har jeg jo sådan en fin, dejlig sådan princess coat, sådan en frakke, som går ind i taljen og ud fra neden, og den har sådan en fin krave, og der kan mit halsteklæde lige titte ud fra. Jeg havde det faktisk også på til min blå spacerdragt, og jeg kan lige lægge et billede her, hvor jeg flasher mit nye halsteklæde. Der var jeg nemlig lige blevet færdig med det, og havde fået det dampet, så det lå rigtig pænt. Jeg er super glad for det, det er dejligt varmt, det her alpaka, det er super dejligt blødt. Og det er jeg vildt begejstret for. Mønsteret, det er faktisk et gammelt militærmønster, som jeg fandt inde på Ravelry, og som ligger gratis inde på sådan en arkivside, og den linker jeg til nederst her. Kan varmt anbefale det. Jeg fatter ikke, at jeg ikke har tænkt på det noget før, fordi det er bare, det er ikke sidste halsteklæde af denne slags, og det kørte bare derudaf.
Så nævnte jeg tidligere Isagers sokjern, og det er lige her, jeg har nemlig også fået det i den dejligste gule farve. Det var nemlig den, jeg fandt for. Det var en af dem, eller det var den farve, som Karin hun strikkede op, da hun fik gardet hjem. Og nu kan jeg så sige, at det er 387 meter per 100 gram. Så lidt tykkere end almindelig sokkegarn, som ligger der mellem 400 og 425 meter per 100 gram. Det kunne godt blive nogle nye sokker, det her. Men første gang, så udgav jeg mine herre og fru H. sokker. Og jeg håber, I kan lide dem, og jeg håber, I har en rigtig dejlig dag. Tak fordi I så med. Hej.